Hej, Katrine Berling her, seksolog og parterapeut. Jeg så Paradise Hotel her den anden dag, hvor at Nikolaj venligt fortæller, at han kan få alle kvinder til at komme i løbet af 2 minutter ved at bruge en bestemt stilling. Og derfor fik jeg lyst til at lave denne her video for både at fortælle Nikolaj, men også alle de andre mænd, som der måske går rundt og tror, at der er én stilling, der virker på alle kvinder, fordi det findes ikke. Kvinder er forskellige, os alle sammen. Vi onanerer på forskellige måder, rører ved os selv på forskellige måder. Vi har forskellige præferencer for, hvad for nogle stillinger vi godt kan lide. Vi har forskellige måder, vi kommer på, og sådan er det for alle kvinder. På samme måde, som der er også forskellige ting, som mænd godt kan lide. At mænd har nogle præferencer, nogle kan lide at blive rørt på en måde, og nogle kan lide at blive rørt på en anden måde. Så det her med at gå og tro, at der findes én stilling, som alle kvinder kan komme på, og så i løbet af 2 minutter, det går altså ikke. Og der er ligesom et problem ved, at vi går rundt og tror det her. Fordi lad os nu antage, at jeg virkelig tror, at jeg kan få alle kvinder til at komme på 2 minutter ved en bestemt stilling. Jamen så vil det gøre det, at hver gang jeg er sammen med en kvinde, jamen så er det selvfølgelig den stilling, jeg vil gå efter, fordi det er mit mål at få hende til at komme. Men på den her måde, der mister jeg jo min nysgerrighed. Jeg er fuldstændig ikke interesseret i, hvordan er det hendes krop fungerer. Hvordan er det hendes nydelse er. Og når jeg mister min nysgerrighed, så er der faktisk også et sted, hvor jeg ikke bliver særlig god end elsker mere. For det er jo netop igennem min nysgerrighed, jeg kan gå på opdagelse og lave nye ting om min partner. Så derfor er det rigtig godt at så glemme alle de ting, som jeg tror, og i stedet for at være til stede i nuet og opleve det. En anden ting, der også er, det er, at når der er, jeg går rundt og siger, jamen, at alle kvinder kan komme på en bestemt måde, så kommer jeg indirekte også til at gøre de kvinder forkerte, som der ikke nødvendigvis kommer på denne her måde. Og det er rigtig ærgerligt, at vi går rundt og kommer til at stemple hinanden på denne her måde, at der er dem, der kan komme på den her måde, og dem, der kan komme på denne her måde. I stedet for at så se det som om, at vi alle sammen er forskellige. Vi har forskellige præferencer, vi kommer på forskellige måder, og der er forskellige ting, vi godt kan lide. Så frem for alt, så er det altså nysgerrigheden, vi skal huske på. Samtidig så det, at Nikolaj han snakker om i den her video, det er rent faktisk kvinders G-punkt. Og der ved jeg for et faktum, at der er rigtig mange kvinder, hvis G-punkt er lidt i dvale, fordi de ikke har brugt det. Og så er der altså ikke nogen stilling, der på 2 minutter kan få en kvinde til at komme her. Her skal hendes G-punkt langsomt varmes op, og der skal bruges noget tid på, for at det bliver aktiveret og langsomt kommer til live. Så hvis du er, der er en kvinde der derude, der sidder og tænker, at jeg har ikke noget liv i mit G-punkt, så er der altså ikke noget i vejen med dig, men du har bare ikke brugt tid på at så vække dit G-punkt til live endnu. Og selvom dit G-punkt det var i live, så er der stadigvæk ikke ét stilling, der kan få alle kvinder til at få et G-punktsorgasme, fordi at det er også forskellige måder, vores G-punkt skal stimuleres på. Nogle kvinder de kommer let ved en stilling, andre kvinder de kan meget let at få G-punktsorgasmer med fingrene eller med en dildo. Faktisk er det ofte noget af det sværeste, det er at få G-punktsorgasme med en penis. Ofte vil det være meget lettere at få det med hænder eller en dildo for de fleste kvinder. Så det her, det var bare for at sige, at der findes altså ikke én måde, som alle kvinder de kan komme på i løbet af 2 minutter. Og så har jeg lige lyst til at sige en sidste ting omkring det også. Og det er det her med, hvem har lyst til at komme i løbet af 2 minutter? Hvis det er målet at få en til at komme i 2 minutter, så vil jeg også sige, at så er det en rimelig dårlig elsker, man er sammen med. Målet er jo netop at nyde hinanden og være til stede i elskoven og gerne have en lang tid sammen og bygge en masse energi op inden i ens krop. Nu mere vi får bygget energi op i vores krop, nu bedre bliver vores orgasmer også.
Jeg plejer ofte at sige det her med, at der er mange af os, der godt kan få en orgasme i løbet af 2 minutter, men der er ingen af os, der kommer i himlen på 2 minutter. Fordi der skal altså noget mere til i vores krop for virkelig at komme derhen, hvor det er, vi kommer i ekstase. Så igen, hvis du gerne vil være en god elsker, så handler det altså om nysgerrighed, om at mærke din partner, hvor er hun, og så det her med at så give hende masser af tid, få hende til at slappe af. Glem alt det, du ved, og være nysgerrig på hende lige nu og her i øjeblikket. Tak fordi du lyttede med.